Hej med jer derude. Jeg tænkte lige, at jeg ville gå på lige kort her, for at vise jer en zone for vores vagusnerve. Og vores vagusnerve, den går hele vejen herop fra vores hjernestamme, og så hele vejen snor den sig ned igennem vores dejlige organer. Og vagusnerven, den er ret essentiel, den er ret vigtig i forhold til, at vi skaber ro i vores krop. Det er den, der sender signaler til vores krop om at slappe af. Så den er rigtig god at bruge, hvis du føler dig lidt presset, lidt stresset, og også i forhold til træthed. Sådan den her uro i kroppen, som vi nogle gange kan have. Jeg bruger den i hvert fald hver gang her i klinikken, og den giver mega gode resultater. Så jeg er super glad for den. Så du kan jo prøve den af derhjemme og se, hvordan den virker på dig. Og eventuelt, hvis du har børn, så prøv det på dem. De responderer super godt på det. Så det er nok en af mine yndlingszoner, den her zone her. Så jeg har sådan en lille fod her. Og zonen, den starter heroppe mellem storetåen og andetåen. Og så kører man ned igennem her. Vi har trædepuden her, stortåens trædepude. Så kører man ligesom forbi trædepuden rundt her. Og så ned i sådan en bue, ned midt svang her. Og så en bue ned mod hælen her. Og den kan man simpelthen køre nogle gange her, så meget man nu synes. Sådan rundt her. Nogle dejlige, lette sådan strøg. Og den den er simpelthen så lækker. Jeg er begejstret for den. Og så kan man simpelthen køre sådan her. Og køre på begge fødder. Først den ene, og så den anden. Og så prøv at se, hvordan din krop responderer på det. Så vil jeg vædde med, at du sover mega godt i nat. Den er simpelthen mega god. Jeg håber, I kan se, hvad det er, jeg laver her. Og så, den er også rigtig god. Jeg har lige lidt tekst stående hernede også. Men den er rigtig god også, hvis man har hovedpine, migræne, hvis man også har ondt i nakken, hukommelsesbesvær. Den er bare i det hele taget mega god til at få ro på hele kroppen, så kroppen den ligesom kan komme sig, kan slappe af. For det er altså vigtigt, at vores krop den kan slappe af en gang imellem. Fordi ellers så er den i det her kampflugtsystem hele tiden, og det har den ikke godt af. Så det var lige sådan en lille fif her, jeg lige vil give med på jeres påskeferie. For nogen i hvert fald. Så vi ses igen lige pludselig. Ha' en rigtig dejlig weekend og påskeferie og det hele. Tak for jer. Hej.